I den her synopse vil jeg komme ind omkring uligheden i USA, både økonomisk og sådan samfundsmæssigt i det hele taget. Som problemformulering har jeg spurgt, hvordan det kan være, at uligheden i USA er så stor, hvad der har forårsaget denne kløft, og hvorfor der er så stor forskel på samfundet i USA i forhold til de skandinaviske lande. Som problemstillinger så har jeg først redegjort for, om den sociale kapital kan have noget med kløften i USA's samfund at gøre. Derefter så har jeg undersøgt, om civilsamfundet kan hjælpe på den økonomiske ulighed, når den sociale kapital ikke er der. Og til sidst har jeg diskuteret, hvorfor der er så store forskelle på samfundsgrupperne i henholdsvis USA og Skandinavien. Og så har jeg besvaret på det første spørgsmål, som var, om den sociale kapital kan have noget med kløften i USA's samfund at gøre. Altså man snakker jo om det her med, at civilsamfundet skal overtage hjælpen frem for staten. Det her det er en typisk amerikansk tankegang, og den passer også ind i deres angelsaksiske velfærdsmodel, og den amerikanske drøm, som er det her med, at alle de er født lige. I USA har man egentlig størst tiltro til civilsamfundet og derefter markedet, og man har egentlig ikke en specielt stor tiltro til staten. Det betyder, at i USA mener man, at hjælp til f.eks. fattige og hjemløse skal komme fra de rigeste i samfundet og af hjælpeorganisationer som f.eks. den kirkebaserede velgørenhedsorganisation ECHO. Det her det besværliggøres dog, hvis den sociale kapital den falder. Efter USA har rejst sig fra deres økonomiske krise, så er den økonomiske ulighed desværre kun vokset. Det her det har betydet en endnu større kløft mellem samfundsgrupperne. Og i takt med at den her kløft den vokser, så har samfundsgrupperne mindre og mindre med hinanden at gøre. De fattigste de lever i slumkvarterer og ghettoer, hvor de rigeste derimod de lever i store sådan indhegnede palæer. Man har egentlig ikke længere den her kontakt med andre samfundsgrupper udover den man selv tilhører. Og det gør egentlig, at den sociale kapital den formindskes, og det vil sige, at der kommer et fald i tilliden til hinanden, specielt til de andre samfundsgrupper, end den man selv er en del i. Og det her det har blandt andet medbragt stereotyper, som man tilknytter de andre samfundsgrupper. Det er specielt gået ud over underklassen, og de ses ofte som kriminelle og farlige. Ting som de her, de er medvirkende til at gøre det næsten umuligt for dem, der ligger lavest i samfundet, til at forbedre deres stand. Faktisk så er det kun 8%, der er født i den fattigste femtedel af befolkningen, som har nogen som helst sandsynlighed for at kravle op i toppen af samfundet. Det vil sige, at hvis man først er født i underklassen, så kører ens liv lidt i en ond cirkel. Altså man er født i en fattig familie, og hvis man ikke har så mange penge, så bor man i et fattigt kvarter. Til de fattige kvarterer, så er der ofte tilkoblet dårligere skoler. Man har ikke råd til videregående uddannelser, altså det vil sige, at man kan egentlig ikke forbedre ens livskvalitet. Så man bliver i underklassen, og det ender ens børn højst sandsynligt også med at gøre. Ud fra det så kan jeg konkludere, at den sociale kapital har en kæmpe indflydelse på den her kløft, der er i USA's samfund. Den her kløft er hovedårsagen til den manglende tillid mellem samfundsgrupperne, og det gør også, at der kommer den her manglende lyst til at hjælpe hinanden, nu hvor staten ikke spiller en så stor rolle i USA. Det ender med, at det her samfund bliver så opdelt, at det bliver et dem og os samfund, hvor man holder mere sammen med dem af egen stand, altså egen samfundsgruppe. Derefter så har jeg besvaret på, om civilsamfundet kan hjælpe på den økonomiske ulighed, nu hvor den sociale kapital ikke er der. Altså man kan starte med at diskutere, hvorvidt det overhovedet er muligt i USA, at civilsamfundet skal stå for at hjælpe de svageste i samfundet. For hvis man har en hvis den sociale kapital er lav, så vil kløften automatisk vokse mellem de her samfundsgrupper. Og som sagt før, det kan bevirke lysten til ligesom at hjælpe hinanden. Altså man kan starte med at se på indkomsten for de her forskellige samfundsklasser i samfundet på tabellen. Og der kan man se, at de 4 laveste samfundsgrupper, de følger hinanden tæt nede i bunden. De 5. bedst stillede i samfundet
stikker helt af fra de andre grupper, og de ligger meget højere oppe, og deres indkomst er langt mere stigende end de andre samfundsgruppers indkomster er. Det her det er også med til ligesom at bevidne om den her økonomiske kløft i samfundet, som nok også ligger til grundlag for den her manglende sociale kapital. Det gør, at overklassen og middelklassen ligesom ser ned på underklassen. Og de her stereotyper, som er nævnt tidligere, de er også med ligesom til at styrke det her syn. Det er ikke fordi, at middelklassen og overklassen ikke vil hjælpe, men de mener, at den her hjælp burde komme via hjælpeorganisationer. Og så er det også fordi, at de mener, at staten ikke skal gribe ind, da de egentlig har det her synspunkt med, at staten gør mere skade end gavn. Og de mener også, at staten går lidt imod den her amerikanske drøm og de amerikanske grundværdier, som de har. De tror, at hvis man bare kan få penge af staten, så vil de nedsætte lysten til at arbejde, og det vil så ende med at ramme de hårdt arbejdende i samfundet. Og det er så lige præcis derfor, at man ser så stort på de her hjælpeorganisationer og deres pligt til at hjælpe de fattigste. De her hjælpeorganisationer sørger blandt andet for, at hjemløse kan få ly og mad, at de fattigste familier kan få tøj og andre nødvendigheder. Derudover mener de også, at de rigeste personer skal tage lidt hensyn, for eksempel ved at give stipendier til dem, som ikke selv har råd til at tage på universitetet. Det her det er dog ikke så hyppigt, da man skal være dygtig for at få sådan et stipendium. Der er tusinder af familier, som ikke vil kunne overleve uden den her hjælp fra hjælpeorganisationer. Og derfor kan man også diskutere, altså om den sociale kapital er der, eller om den ikke er der. Da der egentlig er en masse hjælp at hente fra de andre samfundsgrupper. Hvis man for eksempel ser på den her kirkeorganisation ECHO, så er det også en velgørenhedsorganisation, hvor man kan få diverse nødvendigheder, men de tilbyder også ting som kurser til engelsk, for ligesom at blive bedre og kunne være mere med i det sociale. Derfor kan jeg ligesom konkludere, at det er en udbredt mening, at civilsamfundet skal stå for hjælp til de svageste i samfundet. Som sagt mener man jo ikke i USA, at det er statens job. Den her mening, den møder man ofte i USA, fordi at den ikke hænger sammen med deres amerikanske drøm. Og derfor så vil USA heller aldrig lade den sociale kapital falde helt, da man ligesom ønsker om at værne om de her amerikanske værdier, som ligesom er, at alle er født lige. Til sidst så har jeg svaret på, hvorfor at der er så store forskelle på samfundsgrupperne i henholdsvis USA og Skandinavien. Altså det er jo tydeligt, at der er store forskelle på USA og Skandinavien. Altså hvis man for eksempel bare starter med at se på samfundsstrukturen, så har USA en angelsaksisk velfærdsmodel, og Skandinavien, som selvfølgelig også er her blandt Danmark, har en skandinavisk velfærdsmodel. Ved den her angelsaksiske velfærdsmodel, så er skatten lav, tiltroen ligger ved civilsamfundet og markedet, og ikke ved staten. Her er tankegangen, at enhver er sin egen lykkesmed. Man er generelt sådan lidt mere liberalistisk indstillet, og man tror på frihed, hvilket selvfølgelig også hænger sammen med, at man ikke ønsker, at staten skal blande sig for meget. Ved den skandinaviske velfærdsmodel, derimod så er skatten høj, tiltroen ligger mest til staten, og det medfører så også, at der er fri skolegang, sundhedsvæsen og SU. Her er tankegangen noget mere socialistisk, og man går ind for, at alle skal have lige mange muligheder. Det der ligesom er forskellen på de her to velfærdsmodeller, det har også en stor betydning for, hvordan samfundet og de her samfundsgrupper ser ud. For eksempel i Danmark, hvor vi betaler en meget høj skat, der betaler alle jo næsten lige mange procent af deres løn, uanset hvor meget man tjener. Altså det vil sige, at alle har lige muligheder undtagen familiens indtjening. Det her det er med til at gøre, at forskellen på de her samfundsklasser ikke er specielt store i Skandinavien i forhold til USA. Størstedelen i Skandinavien identificerer sig egentlig som en del af middelklassen, og den sociale kapital er noget højere end USA.
I USA er skatten rigtig lav, og det medfører også, at det egentlig kun er den offentlige grundskole, der er gratis. Det koster penge at komme på sygehuset, og for eksempel kan man ikke få barselsorlov i mere end få uger, og det er ubetalt overlov. Grænsen mellem de her samfundsklasser er langt tydeligere i USA, og som tidligere nævnt, så er den sociale kapital jo meget lav i USA, og det fører egentlig til, at folk de ligesom sættes i bokse, og de her stereotyper om de andre samfundsgrupper, de kommer noget hurtigere til syne. Altså i Danmark findes der jo også de her ghettoområder, og der findes også områder, hvor de lidt rigere bor, men generelt bor man i Skandinavien som dør om dør med de forskellige samfundsklasser. I USA er man noget mere sådan kvarterinddelt, alt efter samfundsgruppe. Dertil kan jeg så ligesom konkludere, at de helt store forskelle mellem de her forskellige samfundsstrukturer og landets værdier, de spiller altså en stor betydning for den her kløft mellem samfundsgrupperne. USA er jo et immigrationsland, som ligesom bygger på det her med, at alle har mulighed for succes, hvis bare de kæmper for det. Og det er Danmark ikke, hvor at fællesskabet derimod er højt prioriteret, og det er meget det, der ligesom er forskellen på USA og Skandinavien. Som konklusion på min problemformulering, som var, hvordan kan det være, at uligheden i USA er så stor? Hvad har forårsaget denne kløft, og hvorfor er der så stor forskel på samfundet i USA i forhold til de skandinaviske lande? Og dertil har jeg svaret, at det, der vægter højst i uligheden i USA, har noget at gøre med for det første den sociale kapital, så har det noget at gøre med USA's velfærdsstruktur, og så har det også noget at gøre med den økonomiske ulighed. Kløften mellem rig og fattig, den er desværre stadigvæk stor, og den er stadigvæk voksende. Den her økonomiske ulighed er med til at skabe det her stærke opdelte samfund, som er i USA, hvor man egentlig kun omgås med folk af egen social status. Det her det er med til at øge den her lave sociale kapital, da man ligesom mister tilliden til de andre samfundsklasser. Derfor ender underklassen i USA tit med dårlige forhold, og den eneste hjælp de får er jo fra civilsamfundet, da de ikke tror på staten. USA's velfærdsstruktur er også bygget op på, at staten ikke blander sig, og det er derfor, at hjælpen fra staten kun kommer i begrænset omfang til underklassen. At det her det er meget anderledes, end hvad man ser i velfærdsstrukturen i skandinaviske lande, hvor tilliden jo stort set kun ligger på staten. Forskellen mellem USA og Skandinavien skyldes altså den måde, man hver især har valgt at opbygge samfundet på. Og det er jo tydeligt, at det er to vidt forskellige måder, som USA og Skandinavien er opbygget på.